Rolighedsvej 7A. Og vi så lige her udenfor på en varm dag, hvordan det er at være udenfor på altanen. Helt klart æsset ved den her lejlighed. Rigtig dejligt derude. Og mulighed for at grille derude også. Ellers så lejligheden er eleveret der, så der er godt privatliv. Det er en lille nice ting. Køkken, cirka 4 år gammelt. Så må man sige nyt køkken. Og det samme med badet, lavet på samme tidspunkt også. Og stuen. Og det ligger på Rolighedsvej, og her er stille og roligt. Vi prøver at åbne noget til. Og der ikke sker det helt vildt ud. Så ellers det er jo et villaområde, hvor der er nogle enkelte lejligheder. Så har vi soveværelset, som er det sidste værelse. Og skabet her, det kan blive stående i lejligheden, hvis man ser det. Købte i IKEA for 11.000 for et par år siden. Ellers godt stort skrivebord. Og gardinen, der rulles ned og helt mørklægge rummet.